Nu skal vi træne et snudetakke på hånd. Og et snudetakke på hånd, det handler om, at hunden den skal simpelthen dutte sin snude på vores hånd, når vi præsenterer en flad hånd. Vi skal bruge vores hånd, hunden og nogle godbidder. Så godbidder den ene hånd, og jeres hånd i den anden hånd. Så skal der simpelthen ske det, at I placerer jeres hånd tæt på hundens snude, og så snart hunden den snuser eller prikker til jeres hånd, så siger I dygtigt, jeg giver den godbid. Dygtigt. Prøv igen. Dygtigt. I starten der er det jo et tilfælde, at hunden den bare er nysgerrig og lige siger, hvad er det, du laver med den hånd? Er der nogle godbidder i den hånd? Men når I har gjort det rigtig, rigtig mange gange, så vil der ske det, at hunden den simpelthen koder sammen. Ah, hver gang jeg prikker til hånden, så kommer der en godbid ud af den anden hånd. Så det vil jeg gerne prikke på den hånd. Dygtigt. Ej, hvor godt. Ej, hvor så godt. Dygtigt. Dygtigt. Ja, var du god, Mads? Er du god? Dygtigt. Dygtigt. Ja. Så, tak for din godbid. Du prøver det til gang. Dygtig. Ja, hvor du